når den ræser rundt og gør de ting, som vi nu gør. Er det denne verdens orden, der får lov at sætte normen for, hvordan vort liv bør leves, for hvordan vort liv bør formes? Vi gør jo som de fleste, følger strømmen, men hvorhen? Vi jagter rigdom, magt og ære, men lykken, hvor er den? Tør vi stille spørgsmål? Tør vi sige, hvad vi tænker? Eller sidder vi som fanget i tidsåndens lænker? På livet, når man mødes ned på gaden. Ja, man er vel blevet trænet i at holde på facaden, for der er visse sider, som man nødigt viser verden. Tegn på svaghed og tomhed, angsten, tvivlen, smerten, men hvor ville det dog lette tunge hjerter, hvis de åbnede sig lidt og turde dele sine smerter. Men at vise, hvad man føler, er jo ikke altid let, særligt ikke, når man er fanget i blufærdighedens net. Fra vugge til grav er det samfundets systemer, der styrer os og passer os. Ja, klar vores problemer, men den dag systemet svigter, går det pludselig op for en, at man jo aldrig rigtig lærte at stå på egne ben. Hjertet, er man dybt ulykkelig i sit indre, er det hverken magt og penge og systemer, der kan lindre. Lad os åbne hjertedøren, når der allermest i stormen. Ja, lad os alle gøre vores til at bryde lidt med normen. Hvorfor lægge låg på hjertets inderste længsel? Lad os hellere vælte murene i tidsåndens fængsel. Vi har tanker om så mange ting, gør tankerne til handling, for det gør verden mere farverig, og det frisker med forvandling. Lad facaden